trykket på optaget. Skærmen den vendte, da jeg trykkede samtidig. Nå, det er lige meget. Adam er foran 1-0 efter en hårdrivende kamp. Hårdrejsende. Tostok, ja. Både selveste Zoler, Lukas. Det er godt nok til. Sikkert noget med Bjerg og Christ. Pokémon. Jeg står lidt længere heroppe. Yeah.
Det er overbevist.
ikke noget hop? Gør der ikke noget hop? Gør det, fuck! Det var en god idé med den her turnering. Åh! Åh! Biggen, han står også og filmer os. Han står og filmer Brian. Det er til Adams Combo-video. Har vi betalt vores pizza? Ja, det kan jeg. Yeah.
Yes. Am I missing this evening? Yes. What? Yes. Hvad sagde der? Yep. Velkommen til fredag. Viser man, thank you.